Skolen på Amagerbro er en lille skole, og det er vi super glade for. Fordi vi er en lille skole, så betyder det også, at vi kender hinanden på kryds og tværs. Jeg kender alle børnene, børnene kender mig. Jeg kender rimelig mange på skolen. Jeg kan godt lide de store børn, fordi at det er så sejt, at de er så meget større end dig. Her på skolen på Amagerbro, der lægger vi ekstremt meget vægt på varieret undervisning. Jeg kan fx starte med at tale sammen med eleverne, sådan, så de får en forforståelse, hvor vi har en dialog om et emne. Og bagefter det, så kan vi måske finde på at lave en aktivitet, vi kan gå udenfor. 1 centimeter. Det er i hvert fald en mere kreativ undervisning. Det kan være meget mere rart, i stedet for at sidde i et varmt klasselokale. Så kan man få noget frisk luft. Som nye elever, der kommer man ind i ekstremt dejlige rammer. Vi har fået en masse lækre nye faglokaler, vi kan være i. Og eleverne kan gå ned i dybden og lære de praktiske dele af den undervisning, som der kan foregå her på faggangene. I 6. klasse der får alle elever på årgangen en computer. Den bruger vi så til opgaver at skrive på, i stedet for at vi skal have lige så mange papiropgaver. Selvom hver elev har en skærm, så er det ikke ensbetydende med, at vi bruger den i alle timer. Når vi bruger den, så skal det være fordi, at bøger og anden form for undervisning ikke kan det samme, som skærmen kan. Vi har en mobilfri skole, og det betyder, at eleverne, når de er her, så er de langt mere til stede og kan interagere bedre med hinanden og lave nogle sociale aktiviteter, så de ikke sidder fastlåst til deres skærme. Her på skolen der gør vi rigtig meget ud af at åbne skolen ud mod samfundet. Og det betyder, at vi har mange samarbejder med teatre, museer, entreprenørfirmaer. For eksempel skal de være med til at sætte et teaterstykke op, der hedder Fools Project. Teaterstykket tager udgangspunkt i Michael Kviums billedserie. Og det er jo super spændende på sådan en 8. klasse, som jo er teenager og ser rigtig meget TikTok og de perfekte billeder og gerne selv vil være perfekte, at ikke alt er perfekt. Jeg har lært på skolen som et menneske mig selv, at du behøver ikke være ligesom alle andre. Du kan være lige den, du har lyst til at være, og det føler også noget, der bliver sat rigtig stor fokus på skolen. Hver fredag morgen, der har vi en morgensamling, hvor vi mødes over i vores idrætssal, hele skolen, og så synger vi gerne 2 sange, og det giver super god energi. Det er rigtig sjovt, fordi så lærer du få sang, og det gør sin morgen lidt bedre. Jeg synes, det er rigtig vigtigt at have traditioner i skolen. Det er noget, som børnene glæder sig til de ting, som de ved sker i løbet af året. Om foråret glæder vi os rigtig meget til markedsdag. Så skal vi lave planer og lave idéer. For eksempel min årgang lavede tombola et år og gummistøvlekast et andet år. Vi laver rigtig mange forskellige ting her i skolen, og det gør vi, fordi det er vigtigt for os, at de lærer sig selv at kende, og de lærer sig selv at kende sammen med andre, men også det samfund, som de skal begå sig i. Jeg føler mig også personligt klar til at komme til eksamen og til at komme videre ud i livet, og jeg er spændt på, hvad resten af livet har at byde på, fordi jeg føler mig klar i hvert fald herfra.